Sådan der. Så der er alle mulige totale idioter deroppe. De kan ikke finde ud af en skid på at optage, og så prøver vi at optage dem. Jeg kan zoome ind på dem. Har I gjort? Gør det mere. Det kan jeg ikke. Guys! Det her det kommer på YouTube. Ja! Hello. Fuck that. Okay, så kan jeg sige 3 grimmer face. Yes! Så 3 grimmer of face. Wow. Hold nu kæft, Amalie, for fanden. Amalie får et prima donna show. Prima girl. I was the one to the one. Hvad siger det? Optag dem. Vi kan tage stedet op og rammer. Ja, rammer deres telefon. Hold kæft, det er en gal telefon. Gal telefon. Luk det fucking vindue. Hej, bøsse! Og har du fået meget pik? Ja. Op i... Har du fået meget? Visa! Ej, hvad gør de galt? Hvad gør de? Du gør det. Ja,